Hej så alle sammen og velkommen til denne her video. I denne her video her sidder jeg i Fortnite igen, og det undrer ikke nogen. Forhåbentlig. Men i denne her video her skal jeg simpelthen lave Random Boss Challenge. Den gode gammeldags challenge, som alle kender. Så jeg er her, ikke? Jeg er ikke det samme en skin som i sidste video. Jeg sidder med det der mega dyre skin der. Men det er lige meget. I den her video her spænder jeg simpelthen et hjul. Og ja. Det lander på, at den boss jeg kun må bruge våbne fra. Altså, jeg må ikke kun bruge deres Mythic. Hvis I dropper nogle andre våben, må jeg godt bruge det. Så bare tingene fra bossen. Healing master skud må altid tage op. 3, 2, 1 nu. Hvad bliver det? Surprise! Det er også koncertgang, men det er jeg fløjtende ligeglad med. Så, men jeg må selv bestemme, om jeg gider at spille. Battle Royale. Jeg tror, jeg tager Zero Build. Så jeg går bare i gang også, så vi ses når inden. Wow, en irriterende lyd. Hvem er det, der lige danser en irriterende dans, man skal jo danse? Okay, Grimgate. Det blev fedt. Altså, herovre kan jeg faktisk ikke have dem i det her game. Den værste at få, det er jo nok Mount of Olympus Zeus. Fordi han har bare et lort til Mythic. Og bændingsmøjt kun er, fordi den gør ikke skade. Så det er jo også godt. Shockwave skider jeg faktisk også godt bare bære på mig. For en sikkerheds skyld. Fordi man ved aldrig. Så bliver airbendingen lidt for dårlig. Men jeg må altid tage våben, inden at jeg får våbnet. Og dem skal jeg så dræbe bossen med. Og jeg må også godt dræbe normale mennesker. Men når jeg laver sådan nogle challenges off-cam, siger jeg altid et maksimum antal kills. Og jeg tænker i det her tilfælde her, der er ikke noget antal kills, jeg må dræbe for mange. Jeg vil bare ikke alt for mange. Jeg skal have et af mythicste. Wow! Nå, jeg troede. En healing match skud er altid til at firebending. Jeg må kun bruge inden at jeg begynder at dræbe bossen. Men jeg tror, jeg har kun så. Den her kan ikke bruges. Den der kan jeg bruge. Og skuddene kan jeg også altid bruge. Bum. Skal jeg bare allerede gå i gang? Nej. Jeg har 2 kills. Han er en tak mere over mig. Endnu en tak. Nej. Han er herude. Han er derovre. Hvor er? Kan han ikke beslutte sig for hvor? Det var endnu et kill. Er det bots, jeg spiller mod, fordi de føles ikke lige særlig gode? Really road. Det var 2. Jeg var vant til at have 3 skud i stedet for 5. Den her, den er fin nok. Jeg kan godt bruge den, men det er bare ikke. Okay, og nu har jeg 4 kills. Jeg vil ikke
Hvis der er nogen, der joiner mig i battlen, gider jeg godt dræbe nogle flere. Må jeg det godt. Men jeg tror, jeg tilkalder bossen her. Okay. En røg. Nej, jeg kan jo bare bruge firebending til den. Okay, så der spawner jeg altid nogle her. Au! Det er jo høfligt, ulve. Som om ulve vil være høfligt her. Okay, jeg fik en boss dræbt der, og nu skal jeg droppe alt det, der kan gøre skade. Og jeg var stille i den der fight der. Skriv lige i kommentarerne, hvis jeg var stille. Okay. I'm the Avatar. And my name is Aang. Whee! Så jeg looter den der chest over. Man må godt åbne kister. Så skal jeg lort til at sætte mig op med den her. Men hvem var også? What? No will chest. Jeg troede, han havde god chest. Skuddene giver de også lidt af. Ja, ved du den der. Så det her, det er ikke lige det bedste våben. De skyder hurtigt, ja, det kan godt være. Ellers er det ikke lige, at jeg gad bruge, fordi hvis man får en legendary, så er den bedre. Kom her, kilden. Nej, frø. Hvis man får en legendary, så skal den bare droppe væk, og det gør den også bare 100.000. 5 trilliarder gange bedre. Så ja. Og hvorfor er jeg egentlig hænge i den her challenge? Det er jo bare så underligt, nemlig. Jeg know, og der er et fedt skin, det er nok derfor, jeg har valgt at være. Og jeg har fået en sample der. Der hedder, at du skal bare ryste din krop, hedder den. Den siger ikke, du skal bare ryste din krop. Okay. Vi tager endnu et spin, og jeg kan godt lige spectate ham her, mens vi tager endnu et spin. Så. Skal vi få dem. Hvis den lander på Cerberus, så spinner jeg bare igen. Ares! Den kan jeg godt. Ses bare når jeg... Den her. Jo, ja, og det er noget med, at Ares også dropper andre våben, blå våben. Og det vil være en kæmpe hjælp for mig, fordi Ares dræber er tit. Og jeg har lige lavet en challenge med en af mine venner, hvor jeg faktisk landede her. Så... det er jo også bare luksus. Så jeg ved, hvordan man skal dræbe den uden nogen våben. Eller, jeg prøver måske lidt bending power. Jeg ved også godt, hvordan. Jeg tror også, jeg har en idé uden våben. Men nu lander der en del, så jeg må godt tage med.
Og synes I om min Abba? Jeg har lige fået den i dag. Ikke sidste game. Jeg tror, det var sådan noget 5 games siden, så unlockede jeg Abba. Det er en fed glider. Jeg kan godt lide den. Jeg tænker, jeg lander herover. Herover er der en kiste. Jeg kender 2 locations nu. Her. Jeg kan ikke huske de andre nemlig. Det er det, der er galt. Jo, der er også en her. Er det ikke det? Jeg kan ikke huske det. Jeg vil gøre det her, jeg popper. Der er også sten, så til det. Jeg må lige. Never gonna give you up. Never gonna love you. Never gonna love you. Og det er waterbending. Airbending er den eneste, jeg faktisk må tage. Jeg må godt tage den inden. Han er over mig. Når det er her. Come on. Jeg er så low. Nej, han healer. Og jeg har kun... Så hvis jeg trykker på Y, så er jeg færdig. Fordi så snart jeg er i summoner bossen, skal den dræbes, før man får nye kills. Og jeg kan ikke overleve uden kills. Eller, jeg kan i hvert fald ikke vinde uden kills. Det er i hvert fald en af de sværeste challenges, der er mit vedkommende. Sværere ikke at stå stille. Sådan en video burde man faktisk lave en dag. Det gør jeg næste sæson. I ranked. Tror jeg. Og hvis I ikke ved, hvad ranked er, så er det ranked. Jeg håber i hvert fald, folk prøver det genre rigtigt. Fordi hvis man ikke ved, hvad ranked er, så bruger man den forkert. Det er bare den danske version af ranked. Og hvorfor taler jeg egentlig? Er den? Den er der stadig, jeg vidste. Bum. Sådan der. Nu har jeg noget loot. Noget, der vinder noget. Og noget, der vinder noget. Haha, fik I den... Noget, der vinder. Den var slet ikke god. Jeg tror, jeg bare starter med at skyde. Take some shots in you fucking ass. Jeg er stadig overshield. Okay, jeg tror bare på den her stil. Fordi jeg tror, det er den gang, jeg kommer til at bruge den mest til bossen. Jeg har 2 nu. Eller 2 overshield, og overshielded bider godt denne. Sygt noget på. Du skal bare være klar til at spraye ham. Der er en ekstra spiller, og jeg er ligeglad. Jeg ved ikke helt, om det vil være skyd på challenge, hvis jeg bare dræber den. Fordi det her faktisk... Jeg har sat regler for det ved jeg ikke. Okay, jeg er ligeglad, om der er regler for det, eller ej. Fordi jeg bliver nødt til at løbe.
Heal. Nej. Jeg begyndte alt for tidligt. Shotgun. Ja, jeg gider ikke det. Pis. Dårligt. Det er ikke så meget, jeg gider. Men nu har jeg i hvert fald våben, jeg må bruge. Du skal bare... Okay, men nu kan jeg i hvert fald få et ægte. Så hvad skal jeg lige gøre nu? Ej, det er da ikke kunne være fedt, men det gør det så ikke. Ej, jeg ved ikke helt, om I kan høre mig, fordi at lyden er meget høj. For det her, så jeg tror lige hurtigt, jeg tager skruet lidt ned. Det er ikke lige så højt. Ja, det er fint. Ej! My bike! Jeg vil hellere have airbending, men stadig. My bike! Motorcykel! Vent, hvor meget fart havde den lige på? Jeg tror lige, den røg under vandet. Ej, havde jeg ikke også det i Fortnite, hvor man bare skal rotate? Men jeg må godt modifiere den her shotgun her, men det gider jeg faktisk ikke. Okay, det her det går meget hurtigere. Nej, det går hurtigere greedy. Har I nogensinde set Angry? Okay, skal vi se, hvad der... Oh! Den her, den er også god. Okay, jeg har en AR, en shotgun, og det er godt til go. På en måde har jeg bare en god følelse af, at vi... Ja, jeg har ikke særlig mange crown. Sidste sæson havde jeg mere. Og der er bare et eller andet med chapter 5 og ingen wins. Jeg vinder nærmest aldrig. Jeg har lige haft 3 dage, hvor jeg lige godt kunne vinde. Det første game, så tabte jeg bare resten. Den har jeg stadig kroner, nej, den mister jeg selvfølgelig. Jeg må godt loote alt for airbending. Airbending check. Airbending check. Er der en airbending her? Nej, jeg gider ikke tale med prisen, så airbending her. Nej, jeg gider faktisk ikke mere. Airbending check. Fejlet.
Dit, dat, du, dat. Nå, hvor skal jeg hen? Nu skal jeg i hvert fald lige hurtigt. Jeg ved, hvor jeg kan airbending check. Herover kan jeg lave godt gammeldags airbending check, fordi jeg er Aang. Og prøv at se det her. Det er et airbending trick. Så jeg vil godt have airbending. Og prøv at se min kælder, det er 6. Og de fleste af dem er ude for challenge, fordi jeg ikke har taget boss ud. Så hvis jeg taber det her, tager jeg et game. Men kun hvis jeg taber, hvis jeg vinder, så slutter videoen. Fuldstændig. Som i. Fuldstændig. Altså hvis jeg taber, så slutter vi. Nej, det er hvis jeg vinder. Så er jeg nu et game, hvis jeg taber, hvor jeg som... Ja, ikke prøver våben, kun Mythic. Og den ekstra våben, hvis den dropper et ekstra våben. Nej, han gør tak. Død, og det var F. Jeg må godt bruge den til at blokere, fordi jeg spiller ret meget Zero Build. Den må jeg godt bruge til at blokere. Hvorfor dropper også lige den? Det er det et sindssygt godt game, synes jeg. Holy shit! Der er meget loot. We got a lot of loot. Yeah, we got a lot of loot. Så der nogle godt of bananas. Banana afterguns. Okay, jeg så ikke nogen banana afterguns. Got a lot of loot. Yeah, we got a lot of loot. Seriøst, jeg tror seriøst, at det her, det er seriøst det bedste game ever. Der er mennesker overalt. Det er sådan, Fortnite vil have, det skal spilles. Et godt late game. Det er det, jeg håber på. Jeg har aldrig spillet et godt late game i Zero Build. Hvis man ikke ved, hvad et godt late game er, det er, at zonen bliver ret lille. Men det er kun i bælt, man kan få det. Og jeg spiller Zero Build. Så hvad for nogle af de her fighters her har vi medalje? Dem på øen. Jeg tager tæt. Ja. Ebony. Okay. Så nu gør vi lige det andet, som jeg sagde. At vi gør sådan, at jeg ikke må bruge nogen våben. Så vi skal selvfølgelig lige have boss. Så den kan godt lande på Hades eller Zeus. Og det skal gå hurtigt, for jeg er i. Okay, hvad er den lander på? Hades, ja. Det er også bare en aftale. Det er first drop. Når jeg har en idé, hvis der er noget water airbending herover, så lander jeg på det. Uanset hvor end det er, så lander jeg på det. Jeg må ikke prøve våben. Jamen, det er derfor, jeg gider have airbending, fordi så gider jeg vente til zonen lukker ind. Så kan jeg bossen på et tidspunkt. Hjælp. Jeg tænker, at det her det bliver det sidste game, jeg tager. Så må det være Zeus, jeg kan undvære. Han kan også godt undvære. Zeus kan jeg ikke lide. Jeg skulle nok have taget det her i billedet.
Det er også SMG only. Den kan man overhovedet klare det. Healing er et skud. Og items, så den har man også godt tage, fordi det er zero build. No. Så hvad gør jeg? Kom så, airbending! Nej. Earthbending tror jeg faktisk også godt bare gad være fint nok. Der er seriøst bare kaos. Jeg har en idé, jeg går bare op og tilkalder bossen. Så snart zonen begynder at lukke ind. Så går op, tilkalder bossen. Det er seriøst en genial idé, Mikkel. Ja, I må godt se, at der skriver i kommentarerne, hvis jeg er genial. Og det er fint, at jeg ikke har det her genialt for det også. Nej, hvorfor går jeg her? Nu kan han ikke skyde mig. I hvert fald ikke på den der afstand. Ja, jeg går rundt i den her by her, hvor at der er alle mulige, og jeg har ingen våben på mig. Jeg tror bare lige, at gå herned. Nu er jeg gået herned. Fuck den der. Jeg har bare lyst til at sige F-ord. Og hvorfor har jeg det? Jo, men det er fordi, at det her det er den mest irriterende by at være i lige nu for tiden. Yep. For det. Jeg kommer til at du ret smart. Klingis må godt på. Nå, i hvert fald noget, der kan gøre skade. Solen lukker ind, men jeg tror ikke endnu, at jeg begynder at tilkalde bossen. Fordi jeg gider godt have den til at lukke ind, fordi jeg tror faktisk godt, folk gider være ude i zonen for sådan noget godt noget. Okay, jeg gør det! Folk gør også kun det her for medaljen. Hvad er det? Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Ja! Gud! Du hjælper mig så meget! Og så bare væk med mig. Jeg har 1 medkit. 2. Jeg må ikke høre nogen skud. Den der kiste, der kunne søges være luksus. Tror jeg. Jeg bliver nødt til at skynde mig. Væk. Nej, hvordan? Det så mig ikke. Det er godt. Jeg må ikke til bossen ud med nogen våben heller. Men nej, jeg skal jo også vente på minions med det. Okay.
Nej, men jeg snæver så tæt på det. Jeg pikker ikke sådan der. Okay, ny regel. Jeg må godt bruge våben til minions. Og bossen. Det var bare til andre spillere. Så jeg tror, jeg popper det her. Og jeg har også ret godt rotation tilbage i zonen. Nej. Okay, jeg havde en dårlig idé. Okay. Jeg må tage alle bosse. Nej, jeg må ikke tage alle bosse. For en random boss, men det resetter, fordi det er ikke sjovt, hvis jeg ikke spiller. Så jeg tager endnu et game, jeg må godt bruge til boss. Shows. Ja, det var jeg sagtens. Ja. Vi ses den. Det gik ikke så godt de andre gange, men nu tager jeg lige hurtigt til gamen. Jeg må bruge våben til kun bossen. Så spørgsmålet er jo bare lige, om jeg skal tilkalde bossen med det samme. Eller om jeg skal have noget helt andet. Men og det er det. Nej, jeg kan ikke. Er der noget vand? Nej, ingen vand. Så bare lige til bossen. Ja, det er water, det kan også godt bruge til bossen. Der er lige noget med SMG her. Ja. Tilkalder ikke bossen nu. Jeg tror, at jeg har noget fuld liv først. Så til bossen. What have I to do? There's a guy following me. And what am I going to do? Hero, welcome. Aphrodite calls. Hero, welcome. Cerberus calls. Jo. Jamen, jeg lyttede faktisk slet ikke efter, så lad være med at tale til mig. Nej, hvorfor har jeg ikke lagt mærke til det? Der er en, der er i gang med bossen. Jeg må ikke tage ham ud. Jeg har en idé. Og jeg bryder mig ikke selv om den. Fordi jeg dropper den her. Og jeg gør ikke ligesom et andet game, jeg gør. Det første, jeg tror det var. Jeg skulle dræbe Ares. Hvor jeg faktisk hjælper ham, fordi han er alt for dårlig. Så han har sat mig. Se hans liv. Ej, det er alt for intens. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Ej, det kommer an. Synes, jeg har et free kill her.
Nej, okay. Nu bliver jeg nødt til at hjælpe. Nu får vand. Jeg healer i vand. Ej, jeg bliver nødt til at hjælpe. Nu ved den der person, der jeg er her. Waterbending gange 2. Den gør det her. Nej, det må jeg ikke. Jeg gør det. Yay! No! Tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Hej.